helt op, også på bagbenene, du. Jeg er sådan en stor hund. Ja, de er så dygtige. Jeg kan lige finde balancen, siger han. Han skider måske. Det er jo kisser. Nej. Jo, han tisse sgu. Grisebasse. Men det var godt. Det var dygtigt. Kan du også skide? De er faktisk begyndt også at skide, uden at hun slikker dem. Så her i går, der var en af dem, der havde skidt på min lille pige. Så jeg måtte have hende på badeværelse og gøre hende ren. Altså, mor, vores videofilm, der får vi altid sådan noget mærkeligt med, fordi du lige skal fortælle noget. Den anden dag, der var det noget med hende